Nå, men det skal køre de lidt, inden man... Gør det? Vi skal lige køre lidt andet. Jeg sidder og spiser æble. Nå nej, jeg må hellere lade være med at pege den vej. Der kan man få andre med. Okay. Hvad hedder du? Jesper. Okay. Hvad er mit efternavn? Og mit fornavn? Det er okay. Bor du her? Nej. Jeg har boet her. Hvornår? Det er et års tid siden. Hvordan bruger du baderummet? Jeg bruger det til at komme og hygge mig i og snakke med folk og fest og sådan noget. Kommer du her hver dag? Ja, næsten. Ikke meget galt. Næsten. Skal vi varme op, ikke? Jo, vi skal lige. Det er sådan lidt. Hurra! Det har været ret svært at få folk til at... Jeg har været med på det. Ja, det er 3. dag, vi er her nu. 4 dage. Hvor længe har du egentlig boet heroppe? Hvad der var? Ja, hvad fanden var det? Hvor lang tid var det? Sådan cirka 4 måneder. Det var ikke så lang tid igen. Nej, og så andre. Ja, nu har jeg anlagt det. Hvordan var det at bo heroppe? Jeg synes ikke, der er sket så mange forandringer, siden jeg fik en egen lejlighed, og jeg har boet her. Det ligner lidt sig selv op. Hvad er det der, hvorfor er det hyggeligt? Altså, hvad er det der hyggeligt at bo her? Hvad der er hyggeligt ved at bo her? Hvem har sagt, det var hyggeligt at bo her? Det sagde du lige. Nej. Sagde du ikke det? Nej, det gør Tror det jeg. ikke. Skudse. Du sagde, at der var ikke stor forskel på at bo i egen lejlighed og bo her, ikke? Ja. Hvordan det? Ja, det er jo sådan set ikke, altså. Folk, de kommer hjem til en anyway, altså. Er det de samme mennesker, du ser? Altså... Ja. Okay. Jeg ser sådan nogen som ham, der var der. Det er kamera, der går om at få mig. Gør du det? Jeg kan filme lidt inde i væggen. Var det meget? Okay. Er det helt vildt irriterende? Nej, lige Er det okay? det er lige meget. Okay. Jeg skal bare lige varme lidt op med det her interviewteknik. Hvordan... må jeg spørge, hvor gammel du er? Ja. 25. Hvordan kom du i kontakt med baderummet? Ja, det er lang tid siden. Jeg har kendt Kalle for alle de andre folk kendt Kalle. Okay. Dengang han bare var en hippie, der drønede rundt på gader. Ja. Så må du være med på en spædbegyndelse. Okay. Også før, at der var det her gaderummet. Ja. Lang tid før det. Der er stadig mange af dine venner, der bor her, eller kommer bare og hænger ud? Ja, der er mange af mine venner, der bor her. Hvordan kan det være, at du startede med at bo her? Altså, hvorfor valgte du at flytte ind i gaderummet? Var det et valg? Nej, det var egentlig ikke et valg, altså. Det er jo som man tager det, altså. Så kom der en mulighed, der... Det ved jeg sgu ikke, altså. Det skete bare. Det skete bare. Ja. Fordi du kendte Kalle? Ja, men det var ikke, fordi jeg ikke havde noget sted at bo, fordi jeg havde et sted at bo. Okay. Det var bare, fordi jeg lejede min lejlighed ud, så jeg kunne få nogle flere penge. Okay. Bolighegn her.
valgte at bo i gaderummet sammen med en bums, ligesom alle de andre. Jamen altså, vi har været oppe og set de der gemakker ovenpå, ikke? Gemakker ovenpå. Jeg ved sgu ikke, hvordan er det? Og, altså, man har en madras, ikke? Og et forhæng, hvis man har det. Ja, et forhæng og en madras. Du er heldig. Ja. Det er sgu da meget hyggeligt, altså. Man har ikke så meget privatliv, altså. Man kan ikke bare slæve en pige med hjem. Kom med hjem, min jord. Det er det, jeg tænker på. Kom hjem med og se min spisestue. Her er mit køkken, og her er min spisestue. Her bor jeg det helt så... Det kan man ikke rigtig til, altså. Det kan man godt, hvis man er på den, altså. Men kan man det? Er der nogen, der gør det? Gør man det overhovedet her? Det er der nogen, der gør, altså. Jeg har da gjort det et par gange. Skal det siges. En imponerende dagligstue. Det er ikke alle, der råder over 300 kvadratmeter. Nej, du mener 3 kvadratmeter. Ja, det ser sådan på, det er ikke på væggen, men altså. Det er ikke 300 kvadratmeter, det er 3 kvadratmeter. Hvor gammel var du, da du flyttede ind her i gaderummet? Der fandme bare 24 år. 23, 24. Noget sådan, det er ikke noget helt andet, men har du boet på sådan en døgninstitution eller sådan en ungdomspension eller et eller andet? Ja, i mine unge dage har jeg boet på børnehjem og sådan noget. Okay. Kan du sammenligne det med gaderummet? Nej, slet ikke. Hvordan? Slet ikke, det kan jeg slet ikke sammenligne med gaderummet. Kan du forklare hvorfor? Ja, fordi for det første kan du ikke få lov at sidde og ryge has, altså. For det andet kan du heller ikke få lov at sidde og drikke bajer, altså. Det er to ting, jeg vil forklare, altså. Så ved jeg ikke mere om forklare om. Jeg vil ikke få lov til de samme ting. Så har det noget med alder, man gør? Altså at du var yngre, eller at... Ja, det spiller nok en stor rolle med alderen. Hvordan... Hvad med de ansatte på sådan en børnehjem? Altså, der er jo ikke nogen ansat her, vel? Det er brugerstyret. Ja. Hvad havde man indflydelse på nogen måde? Nej, slet ikke. No, brilliant. English newspaper. Det har du ikke på et børnehjem. Overhovedet ikke. Hvilket forhold havde du til de ansatte? Hvad for en ansat? Og på børnehjem? På børnehjem? Ja. Skidt forhold. Hvordan? En dårlig fornemmelse. Jeg bliver overvåget konstant. Okay. De holder lige ørerne. Og hvad mener du med at holde i ørerne? Det er folk, der går og snærer i ens ting hele tiden. Spørger om en ting hele tiden. Bryder mig ikke om. Ligesom os. Ja, ligesom jeg. Ligesom os. Ja, faktisk. Det sidder bare tykker af det der halvrøgne. Det er godt. Smag. Nej, tak. Men hvordan... Altså nu kan man sige, du selvfølgelig er du ældre nu, ikke? End du var, da du boede på børnehjem. Men hvordan... Kan du beskrive, hvad der er anderledes ved gaderummet? Det har jeg lige sagt, jo. Har du det? Det har jeg da. Kan du uddybe det? Det kan jeg godt. Man må ikke gå i has, og man må ikke drikke bajer på børnehjem. Hvad med sådan en som Kalle, hans funktion, eller hvad skal jeg sige, hans...
Kalle, han er måde at bare gøre en det på. hippie, altså. Han er bare... Så jeg ikke kan sidst. Okay, så med hensyn til det der børnehjem, ikke? Ja. Hvordan, altså nu siger du havde det et dårligt forhold til de ansatte, ikke? Ja. Og du føler, de snagede i dit privatliv. Hvordan havde du med de andre på børnehjem? Altså, af børnene? Ja, det er meget godt med. Jeg slås med dem hver dag. Okay. Så det var ikke børnene, der var noget galt med? Nej. Nej, det var det selvfølgelig bare det. Jamen, så tag Kalle, ikke? Det er ham der hippien, ikke? Ja, ham der hippien, ja. Jamen, han snager sig ikke i dit privatliv. Han er ikke Jo, ligesom... han prøver på det, men han kommer ikke så langt. Hvordan prøver han at snage? Kalle? Hvad? Ja, jeg prøver bare at snage i alt, altså. Han vil gerne inden for dørene, altså. Så han alligevel, selvom man er en hippie, en gammel hippie, så er han alligevel lidt En snager. en snager. Ligesom os. Hvad laver du med det kamera? Prøv lige at komme herover, du skal også interviews mig. Ja. Hold da kæft, man. Får du bare lige 5 minutter for dig selv? Jamen, altså, Kalle, han er bare en gammel snager. Altså. Der er ikke så meget at sige om det. Jo, Men du kan meget der er godt lide noget helt andet, jeg godt vil sige. Jeg har lige fundet min smør. Jeg har set smør. Men jeg har kun 2. Hvem af jer er 3 hippier går ned og henter bare til mig? Er vi også hippier? Ja, det synes jeg. Hvorfor? Jeg tror gerne, jeg vil have en definition på en hippie. Er det har jeg behov for nu? En definition på en hippie. Jeg tror altså ikke, der er batterier på den her. Nu er der sådan en batteri, der kan man sådan en streg over. Forhåbentlig kommer jeg ikke med nogen. Eller nu kommer det bedste, det kommer forhåbentlig ikke med. Sådan Hvad er en hippie? det er sådan en med grøn bluse og hvide striber. Og sorte hår. Stikker ud forskellige steder. Okay. Hvad så, tøser? Har I mere? Jeg tænker på, om Jesper har noget, jeg fortæller os pædagogstuderende. Jesper, er der ikke noget, du brænder inde med, du gerne vil berige os med, i forhold til, at vi skal være pædagoger en dag? Hold skanten, baby. Er det din råd til os? Ja. Jeg tror altså, vi skal sætte ledning på det her dyr, eller også så skal vi sætte nyt batteri. Eller sådan noget. Den virker lidt bare. Okay, du har det til. Jamen, altså i forhold til, at vi skal ud og være pædagoger, ikke? Ja. Kan du forestille dig, at vi en dag kom vaden ind i gaderummet, og så skulle være her, ligesom Kalle er? Nej, det kunne jeg ikke, fordi jeg vil slet ikke overtage Kalles magt, altså. Magt. Men Kalle har en form for magt. På hvilken måde? På hvilken måde? Ja, man har sin egen magt, altså. Form af... Ja, hvad kan man sige? Det er sgu ikke. Det er ligesom ham, der bygger sted, der vil der være så. Ja, det er ham, ja. Ja. Vi kom i søndag, så troede der skulle være fællesmøde. Det var der ikke. Nej. Kalle var gået. Så blev der ikke noget fællesmøde. Fordi han var sur, eller... Nej, han skulle et eller andet. Klarer han at gå nogle gange, fordi han var sur. Okay, det skal jeg ikke kunne sige. Var han sur, Linnea, du mødte ham? Nej, det synes jeg ikke. Han virker som. Han skulle noget her.
Jamen, det er så alt. Men det jeg mente med mit spørgsmål, ikke? Det var om, nu har du sådan lidt beskrevet, hvilke forhold du havde til de ansatte på børnehjemmet, ikke? Jeg går ud fra, at de var pædagoger. Jamen, det tror jeg nok, det var, altså. Der er ikke nogen pædagoger ansat her Nej. på gaderummet. Så udover... Ja, Kalle, han er stor pædagog. Er han det? Han er sovepædagog. Han er ikke pædagog. Han er vist uddannet, jo. Jeg tror nok, han er uddannet pædagog. Det er jeg ikke sikker. Han er i hvert fald uddannet psykolog. Ja. Men det giver også kassen. Jamen bare ikke lige for ham, vel? Jo, det gør det der. Han har masser af penge. Men udover at vi skal holde Skansen, Bøber, det var Ja, det hvad råd så? til os, ikke? Ja. Hvad kunne et andet råd være? Hvis vi skulle være sådan et sted her, så er det god. Det er et meget direkte spørgsmål. Ja, det skal være svært at svare på. Ja, det kan jeg. Det synes jeg også, det er. Opfør ligesom Kalle. At det er noget med ikke at snage. Det er noget, at nu snager han lidt, ikke? Ja. Men han snager vel for fanden ikke lige så meget, som... Nej, altså det er slet ikke på samme plan, altså som fucking børnehjem, altså. Han snager kun, hvis han vil snage. Så han har nogen grund til det. Hvad kunne det være for grund? Nu kommer du igennem noget, jeg ikke kan svare på. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Jo, hvad kunne det være grunden, altså. Det kunne være din gæld, for eksempel. Ja. Til gaderum. Hvad er gæld til gade? Det har jeg ikke hørt om. Ja, vi skylder 150.000 væk. Nå, okay. Alt i alt til gaderum, som folk har lånt. Shit, det er mange penge, vel? Ja. Hvordan låner man? Det er sådan, hvis man ikke har flere penge, eller hvad, så kan man låne af kassen, eller? Man kan altid låne, altså. Okay. Der er sådan et økonomisk sikkerhedsnet et eller andet sted i at være, eller være tilknyttet. Ja. Det vidste jeg ikke. Det er Kalles egen pengekasse. Det er hans egen penge, det ud over. Det var alt muligt, mand. De der tv-billeder var. Hvad er det? Du kommer her hver dag? Ja, næsten. Jamen, det er mere fordi på et eller andet tidspunkt, så, når vi er færdige, så det, alt det, du har sagt nu, ikke, det får du selv på en lille video, så du har det. Fedt. Så ved du altid, hvad du kan sidde og lave sådan en sen aftentime. Værsgo du. Tak. Er det stærkt? Ja. Det er ligesom mig, der har lavet det. Er den- Hvor kom vi fra? kom fra Kalle, og vi kom fra det med kassen, penge, og man kunne låne og sådan noget. Det synes jeg faktisk var ret interessant, hvis der skulle engang. Det kan være, at jeg skal låne af kassen i dag. Hvad så? Hvordan gør man så? Skal man så skrive under på et eller andet, eller? Nej, man skal sgu ikke skrive under på noget, det er det gode ved det. Det er jo også lidt anderledes for alle andre steder, ikke? Man får ikke penge nogen andre Man skal steder. ikke skrive under på noget, man skal bare holde sine aftaler. Det har jeg haft svært ved, altså. Og holde min aftale. Men i forhold til at gaderummet måske skal flytte, eller? Hvad så? Har du hørt om det der sted, nogen har været ude og kigge på, eller en, du har været ude og kigge på det? Nej, det har jeg ikke været med at kigge på. Hvordan ville det være for dig, hvis det lå et andet sted i byen, i Indre By for eksempel? Vil du ude og kigge på det? Den er lort. Hvorfor? Det forstår jeg ikke helt. Hvorfor?
Det ligger ikke på Nørrebro længere. Det skal ligge på Nørrebro. Hvorfor? Fordi der er der herhjemme, altså. Bor du på Nørrebro? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig gør jeg det. Hvorfor er det fedt at bo på Nørrebro? Eller flest? Den eneste bydel, der fungerer ordentligt. I forhold til hvad? I forhold til alle andre bydele. Må jeg ikke låne et æskebær? Du må få en kaffekop. Så må du bruge det store. Og det overvejer jeg at sige, så tænker jeg. Hvad er det der? Okay, Nørrebro, ikke? Hvad er det, hvorfor er det fedest på Nørrebro? Er der andre steder, du kommer? Hvorfor? Hvorfor er det fedest på Nørrebro? Man kunne godt, altså gå ind til Indre By er jo ikke det vilde, vel? Sådan rent fysisk udfoldelsesmæssigt. Det kunne du måske godt. Hvad fanden skal jeg sige? Altså, det er svært at sige noget. Jeg er på Vesterbro, ikke? Det synes jeg er jo hittet for mig. Det synes du da? Ja, jeg er godt på Vesterbro. Tjongebro. Narkobro. Det synes jeg er uselt sted at bo. Jeg bor der med 2 børn. Men det er uselt. Du flytter derfra med det samme. Har du boet på Vesterbro? Nej, jeg kunne ikke aldrig finde på det. Er det afhængig af, altså grunden til, at du godt kan lide Nørrebro, er det afhængig af, at du har din omgangskreds? Ja, det har jeg også. Det har du også. Jeg har alle mine venner, der bor her på Nørrebro. Det er ikke så let. Det er der bange af. Heldigvis. Altså, når du kommer her hver dag, ikke? Så for satan, mand. Ja, vi har det på filmen, vi har det på filmen. 25 år gået amok. Arme pædagogstuderende. Vi ville bare lave en film. En skrækfilm. Nej. Jeg kunne godt tænke mig at vide, når du kommer her hver dag, har du nogen forpligtelser her? Nej, Okay. nej, jeg bor her ikke længere. Så har du ikke nogen Så der har jeg ikke mere. Har du forpligtelser, mens du bor her? Ja, ja. Så er jeg på rengøringslisten. Hvad går det ud? Jeg går ud på at gøre rent Hvorhenne? over hele hytten, altså. Ej, det kommer an på, at du bliver sat på forskellige steder. Så kan du have stuen, så kan du have fjernsynsstuen ovenpå, så kan du have køkken, så kan du have toiletter, så kan du have et lille værelse derinde. Det skifter sådan lidt. Okay. Hvad, er det okay at have de der forpligtelser? Nej. Hvad mener du med det? Det er da ikke okay at tvinge folk til at gøre rent. Hvem tvinger? Gør ikke alle. Nej, det ved jeg sgu ikke. Der er sgu ikke nogen, der tvinger noget til noget. Men sker der noget, hvis man ikke gør det? Er der nogle konsekvenser? Jeg har ikke gjort det mange gange, altså der er ikke sket noget her. Ja. Tak.
Skal vi sige til, når det er nok, eller vil du sige til, når du bliver med? Men jeg er ligeglad. Du er ligeglad? Ja, ja. Men jeg gider snart heller ikke mere. Ja, det kan du. Jamen, hvad med i forhold til gaderummet og fremtid og sådan noget? Dig i forhold til gaderummet og fremtiden. Det var lidt abstrakt, men altså... Hvor længe bliver du ved med at komme i gaderummet? Til det lukker. Gør det det? Ja, ja. 100%. Altså. Jeg er gammel besætter. Hvor du boede henne? Jeg har boet i Aarhus. Jeg er den eneste af alle dem, du kommer til at snakke med her. Det ved du ved med. Jeg har ikke stemt på miljøet, der jeg har været besætter, siden jeg var 10 år gammel. Okay. Det er 15 år, ja. Så. Har du været besætter i Aarhus? Ja. Jeg har 2 besatte huse i Aarhus. Så der var flere besatte huse, men det var de 2, vi boede i. Tunegade og Mindegade. Minder det her lidt om din tid som besætter? Nej, slet ikke. Hvordan, hvad med for eksempel sådan noget som rengøring? Da du blev besat? Rengøring. Ja? Det var en skovl og en koster, altså. Der var ikke sådan noget med chancer og... Nej, det gør man rent for sig selv, altså. Jo, selvfølgelig var der chancer. Der var vagtchancer og køkkentjancer. Selvfølgelig, der var alle mulige chancer. Men der var ikke Kalle. Altså, der var jo ikke sådan en som... Nej. Der styrer vi det helt selv. Fungerede det? Det gjorde det. Det er der højeste grad. Kalle er jo ikke den eneste ansatte her. Nej, det er de andre. Du ved ikke, hvem de andre er. Jo, jeg ved sådan nogenlunde, hvem der er. Men den eneste er, som jeg betragter som ansat, det er Kalle. Kan du forklare, hvorfor? Jeg er den eneste, der har med kassen at gøre pengene. Altså, du skal bruge Kalle, så er det som regel et spørgsmål om penge. Okay. Det er det. Folk, de er konstant flade. Bruger du ham ikke til at snakke med? Det er på grænsen, hvor meget der er at snakke om. Okay. Hvor er Adam gået hen? Hvor er Adam hen? Det er sgu ikke. Jeg kan ikke komme tilbage. Jeg skal også komme til interview også. Slatko, det skal være interview også. Eller Michael måske.